STS terapeut, og jeg arbejder for, at du bliver bedre til at mærke din krop, så du kan få mere frihed og glæde i dit liv. Jeg vil vise jer en øvelse, som er rigtig god til ømme skuldre, hvis man fx sidder lang tid foran computeren og skriver. Start med at stille dig godt til rette i hoftebredde afstand mellem fødderne. Og så tag en god dyb indånding og løft skuldrene helt op til ørerne. Slip vejret her. Løft højre skulder lidt højere op. Løft venstre skulder lidt højere op. Og slip vejret igen. Endnu en indånding og skuldrene lidt højere op. Og så løfter du armene langsomt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hold spændingen og slip vejret. Træk vejret ind. Og langsomt ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Slip vejret. Hold spændingen. Og så kør bagud med skuldrene i cirkler. 1, 2, 3, 4 og fremad. 1, 2 og 3 og 4. Så har din skulder det bedre. Værsgo.